Start ud. Så, nu kører den. Klar fra start af, KF! Har du sprøjet den her sæson? Ja, tak! Ja, det er i orden. Og så ned og stå rigtigt! Amin, du skal have styr på Vilde, ikke? Ja. Jamen, den har selv. Oliver, det må han ikke få lov til, det der. Okay. Oliver, kom nu! Kæft, det er roligt der. Ranke rapport. Bennu! Forlænge det! Og næste! Spil det på. I FLB. Hvor føler du? Ja, det må det jo. Godt med i! Diriger ham! Ryk, Vilde, ryk! Ind foran! Ind foran, Amin! Hvor er Amin? Ja, super, Amin! Sus, du filmer de sidste 20 minutter. Ja. Nej. Ja. Amin og Vilde, snak nu sammen. Vi er i gang nu. Fortsæt, drenge, indtil han fløjter. Ham, der ligger linjen, ikke dem. Vi skal slå plads med højde. Jeg er sgu taknemmelig for.
Ja, det er i orden! Videre, Matti, videre! Så kan du lige sætte den, så der kommer piger derovre. Når du siger bare, når du ikke rigtig gider helt. Tak for det, drenge. Efter 20 minutter, så tager du bare, ja. Milan, du tager efter 20. I det mindste så var han ikke stadig sur på det. Nej, men han har jo fortalt hele året. Ja. Han har skrevet hjem om, at vi ikke var kommet med stolene. Er det hvad? Alle sammen, vi er sgu glade for, at I valgte at komme med stolene. Og han har skrevet hjem om, at vi kom med stolene. Men det plejer vi jo aldrig at gøre, jo. Altså til... Vi plejer aldrig at se. Niklas! Første gang, Niklas! Vilde, kom ud af! Ole. Ja. Det var ham, der var døden mod jer. Han var sådan, jeg kan huske, at man følger ham til lige. Nej, det var ikke ham. Det var Thier. Nå, mod os, ja. Mod i Vejle, der var ham Thier. Ja, det var der. Eller du ved godt, du zoomer på toppen her, ikke? Ja, jeg ved det godt. Jeg har så flygtet. Hvis de godt er det er men så følger op tight lige. Det er til grin. Der var det. Du skal se, jeg ligger ned, ikke også? Og jeg kæmper efter bold. Lå lige en spiller forbi, så laver jeg den der. Det er ikke hurtigt om det her, jeg laver bare den her. Så får jeg rødt godt for at starte videre. Men på grund af dommeren siger, at bolden lå til. Jeg skulle have 2 kampbold. Men så lavede vi klager, og så fik jeg 1. Så det var lige godt i sin video af kampen. Hold nu ikke, jeg er ved at græde, hver gang jeg spiller her. Det er så grimt, mand. Ja. Så der skal bare lige blanke bold efter en venstre. Tag bolden! Kom ud af, kun højre Vilde. God tid, Mikkel! Afryk! Mikkel, få ro på. Ja, tak, Vilde! Ja, det er i orden! Det er i orden! Hvad? Ja, det tror jeg. Han er i hvert fald ikke hjemme lige nu. Hvad? Han er i hvert fald ikke hjemme lige nu. Oliver og Niklas, ret sikker, han havde noget i gang. Skal jeg ikke give noget godt ud i morgen? Kom, duellen! Det var 5-4. Godt der, drenge. Og videre! Det var fint, hvis I begyndte at skubbe. Sådan. Zoomer helt ind. Ja, så bare giver dem alle syne. Godt savet, drenge! Jeg fik kun op til og... Ham der er den lyshårede forhånd. Ja. Ham med langhår. Ja. Ja, der han flækkede i skolefodbold plus. Du flækkede i hvert fald. Ja, tak.
Amin, først på! Super, Amin. Fandme godt, Mac. Og videre! Sabe, godt kæmpet, Bønne, videre! Det er fint nok. Kom igen, kom igen. Jamen, der er deres træner også første gang, han laver en fejl, dommeren han spiser. Kom nu ind i dem! Der, lidt ned. Slag af, Mikkel! Glimrende! Sat med i orden! Fint der! Jeg vil godt filme. Nu er jeg film. Jeg siger bare, at jeg sparker en krone. Forsvar sikker hernede, ikke? Og de må ikke få noget overhovedet. Jeg har lavet teams på. Følg den ud. Ja, fint. Det er helt fint. Vent til. Prøv at kaste efter den her. Bønne! Ikke min tid. Det er super. Så dit røde hår. Skal jeg zoome lidt ind sådan der, Frederik? Men Sofus røde hår, det er i vejen. Og næste der! KF, kom nu! Rolig, Oliver. Oliver, det er min, der tager det. Hej, Blåmand, det er dig, der skal filme om 10 minutter. Jo, altså. Hvor var det? Er du flyttet her? Nå, sidst der til. Så er jeg her. Åh, slip ham! Kom igen, Amin hurtigt ned. Det tror jeg, at Amin, kan kom hurtigt ned. Hallo, Frederik, jeg står fandme skidt, når jeg skal filme lige her. Tilbage, eller hvad? Nå, nej, I er ikke i vejen. Og videre! Og næste! Han skal selv. Det er sygt. Nej. Nu må det stoppe. Frederik, det var Bønne. Nej, hvad fanden er det, du hedder Munk? Var det ikke ham, jeg lige snakkede om? Jeppe, du skal filme om 10 min. Sofus, er du ikke... Ligegyldigt. Bange! Jensen, han ligger ned. Du er aldrig udenom. Ja, det var den. Billeder. Sådan, drenge. Hvad er der igen nu? Hvad spiller du ikke? Hvad? Hvad spiller du ikke? Jeg er rødt. Nå, sagde han efter, ikke? I dag var vi oppe på 7 minutter i første halvleg. Ekstra på grund af filmen. Jeg har aldrig oplevet 7 minutter i en første halvleg. Det er det. Jeg havde taget min telefon frem, hvis nu vi skulle bruge en ambulance. Ja. Opbryd da! Oliver, kom! Du flytter, mand. Kom med den, Niklas! Niklas, ryk! Det er super. Nej, det er god nok, Niklas. Kom igen. Niklas, kom op. Op og stå rigtigt. Jeppe, du er ordentlig spot på videoen, når den kommer på til Twitter. Du står bare lige foran. Bille går helt op på ham. Bille går helt op på ham.
Jeg vil prøve lige at tage min telefon i lommen og kigge, hvem det var, der skrev. Hvor er den her? Ned, der. Var der ikke en, der skrev? Det er da ikke noget live. Kom igen, videre! Det er ikke noget. Nå. Var det bare det? Kameraet er skævt. Det er skide godt. Der er der ikke et, der er der vatter på, er der ikke det? Jo, men du ved, sådan man kan ikke køre benene længere ud, end de er. Så er vi nødt til lige at skal have lagt noget under den der fod. Kan ikke bare ligge et eller andet en trøje eller noget? Kan jeg ikke bare brække kameraet? Ja, faktisk. Eller også er det bare mig, der er skæv. Tror jeg fandme. Øj. Fuck, jeg filmer godt. Jeppe, du tager over ved 20. Så er jeg filmet 10, og så er du filmet 10, og så Kriller filmet 10 selvfølgelig. Så Jeg skal også filme. ja, han filmede de første 10. Han troede, du var indkastet. Hvor er jeg sulten. Hold kæft, den spas. Nej, træneren. Så står han og vinker, fordi at han føler, at der er frispark. Så troede dommeren, den var ude. Dommer. Og fortsæt! Spil den dog. Videre! Er det dem, der ligger sidst dernede? Ja. Omklædningsrum, det er godt. Du ikke sidde på det. Det er en sjov overgang. Det er rigtig mange. Det er dejligt. Og så kamera på i alle opstillinger. Ja, nu har vi tjekket. Ja. Så der er nogen hurtigt. Tjek. Mohammed, kom! Der! Super, KF! Super, Mohammed, videre! Men... Ja, det er fint. Hold kæft, hvor filmer jeg egentlig godt. Ja, det er i orden. Drenge, han døde igen. Prøv så skal du se det der, jeg gør, Frederik. Helt specifikt, når man filmer feltet, så man kan se løbet. Sigurd, hvad har vi? Det er Olli. Godt, Olli! Nej, men... Super, Oliver! Godt sparket, Mohammed. Det er rigtig løs, det her. Mikkel, fald! Lige som vi har trænet det. Jeg vil vædde på, at den røver ud mod den der side. Så han sparker som en ordentlig kage, man. Ja. Ja, det går der begge veje! Pokker! Og den eller? Hvor er det godt filmet det her, jeg vil det sgu næsten se. Og nu væk der! Kom hjem, for pokker! Kom nu på den! Så er det dig. I got this. Fantastisk kamera, det her. Og jeg vil op på den der. Der zoomer du. Hvad fanden den er? Ja, den der. Ah, fuck smart. Bare lige. Ikke Fuck smart. så du ved, så kører man bare lige stilen. Kom hjem! Det er godt. Det gider man ikke have dem! Kom nu rigtigt! Det er ny. Snak om mit hår en gang til, og jeg flækker dig på det.
Jensen, rolig nu. Har du brug for hjælp, Blå? Ja, for helvede. Det er sindssygt, mand. Stop. Mette. Vi siger ikke noget. Inden kampen også. Jeg er helt med på den. Okay, godt nok. Så videre for lige en gang, tak. Ham der er fuldstøvler. Ja, nej. Bare lad ham snakke. Vi snakker ikke mere. Jamen, han smadrer mig fuldstændig. Et køn. Støj ned her. Ja, selvfølgelig. Jeg har frispark. Bilde på døren. Det var udtaget. Jeg kommer sgu til at gå en vej eller mange år den her. Jeg tror ikke, jeg fik situationen med, faktisk. Det er jeg lidt ked af. Jensen, pas på. Jensen. Nej. Næste sekunder! Det er ikke selv, for han gør det. De flyver meget mod alle. Han lå også 5 minutter over. Kan du huske, der var på skinnet? Så lå han bare. Så rejste han sig op, så kom der en lang bold, så sprintede han bare. Jeg synes, du står i vejen. Jo, fordi når han vender kameraet dernede. Hvis jeg lige laver den her hurtigt her, ikke? Så står du der. Så du ligger på kameraet. Super godt. Så plads, Vilde! Og direkte, kom! Ej. Igen, Mikkel! På! Så hvis du tager den her på et tidspunkt. Kriller har taget den. Havde den det? Kriller, havde du den kun 2 minutter, den her? Havde du den kun 2 minutter? Han går det med dig. Det var du havde. Så han står og siger, du havde den 2 minutter. Ole, du så selv. Okay, så skal du have en time, altså. Jamen, man skal Du kriller. 20 minutter før. Jeg sagde bare, da han kommer hen til mig, så siger jeg, der er ikke en Hvor er bolden den derovre? Så ikke han har en lam i hjernen eller pysser. Skal vi filme mig? Først efter jeg havde fået den. Men jeg sidder ned, så kommer han hen. Det er du fik den karantæne Så kommer han hen, så skal du se, så skal han til at trække kortet, så siger jeg, der er ikke engang gul, så siger han, nej, der er rødt. Hvad fanden er der rødt for? Jeg vil sparke ud efter ham. Kom igen! Står vi rigtigt! Vi kunne tolke sådan. Så trækker han det røde kort, så siger han, du går 100% efter bare at jorde ham. Det var ikke min oplevelse. Altså også, når man har set, hvad nogen jeg har lavet med mig. Fortsæt nu! Kom vi trækker os fandme hele tiden! Kom nu ind i dem! Kom nu, Ville, kom nu, Ville, kom nu, Ville! Ville, den når du. Ja, det. Så ham, der han dør. Godt, drenge! Det er godt dømt af dommeren, det der. Ja, men dommeren den er fin nok. Vi skal bare lade være med at Gå med på deres hjul, der. Men det var også helt vildt op i jøder. Ole, i første halvleg blev der lagt 7 minutter til. Mens han stod der og pev, så stod han lige ordentligt til snørre. Det må vi selv for. Han vil fandme gerne, ikke? Kom ned på plads igen!
Han har god teknik også. Han tager bolden frem, han ligger sig. Ej, kom nu! Amin. Højre kun, Bille, Ja, fint, Søtte. Sofus, jeg tror Sødland, han må gå. Og det er næsten ved. Med 17'eren. Du kan godt se, at han går lidt skidt, og der er stadigvæk det. Det er ikke helt godt. Ui. Kom igen, Mikkel. Og det er iskoldt. Kom nu, drenge! Ja. Han må ikke lave en lang! Det er landet hos Paolo. Kom, rammer. Fyr den. Op til spil, Bølle! God tid, Oliver. Godt, Olli! Er det ikke noget? Jeg tror ikke helt tårligt, altså. Jeg har faktisk ikke talt på den, jeg troede ikke, vi skulle træne. Så jeg var med på en tid. Nej, I har... Hans. Hvad? Har I ikke Hans? Der er mange. Jo, og så havde vi de der sådan... lidt mere så vi har nu... Hallo, Frederik. Frederik, hvorfor sætter vi ikke den der hurtigt i gang? Der var helt frit, hvis nu Olli og Anton var faldet, så vi bare kunne køre den helt fri på her. Olli, sæt det frispark hurtigt i gang. Nej, men den ryger ud mod højre. Helt ud. Den rører om bag det tidspunkt. Nej, prøv at kigge. Den kommer derover. Helt ud mod. Se. I forhold til dem også. Er min første gang! Men vi har sygt. Støtter! Han er styrer det mest ikke. Han prøver at råbe den væk. Kom nu, drenge! Ja, det er han. Kom med så! Den skal vi have afvist. Mikkel! Det er sådan at komme nu, Esbjerg. Nej. Godt, Olli! Det var jo alle pladser. Jeg har også stået på målen. Var det ikke der, I skulle ud og finde handsker? Nej, jamen, det var på grund af, at du ved, Frederik målen kom der i Vejle. Så mig og Utrup, vi skulle stå en halvleg hver mod Stangsted. Jeg ligger over til Rømmikop. Rømmikop stod også med. Der Kippa. Det var der Lyne også stod. Og så da jeg Kippa det, så sprød alle mål. Godt, Olli! Fuck, han slog næse. Hold da kæft, Lige ret eller værd. Så hvis du skal filme om 5 minutter. Hvad? Killer.
Nej, Kriller har filmet. Du skal grine til lidt mere det her også. Så hvis du skal filme, så filmer, så er de alle 4 filmet 10 minutter første halvleg. Koldt vand på. Ja, det. Ja. Altså, den næste ud og dyb. Ja, faktisk. Så var 11 mod 2, kunne vi ikke gå. Kom nu! Mehdi! Du går ned som der, hvor... Pille langt efter Mehdi. Så Mehdi, kom så Mehdi! Dommer må han... Dommer! Nej, der bliver pause. Nej, han må godt kalde ham ind, når han har sendt ham ud sådan der. Dommer, må han komme i spil? Dommer! Han kommer lige. Men du skal lige vise til dommer. Jeg synes, jeg skulle på så lang løbetur. Det skal vi om. Det er sgu meget godt. Stærk nok, Frederik. Det er stærkt. Det er sgu stærkt, det der. Ja, fint sidste, vi havde ham også. Jamen, han fløjtede faktisk mange frispark sidste Frederik. Jeg synes også, det var rigtigt. Men det er sådan lidt, altså, det jeg godt kan lide ved ham, jeg synes, han holder linjen. Ja, nemlig, når han har lagt en linje, så holder han den. KF, nu skal vi altså have vundet den midtbane! Det var farligt det. Godt, Amin! Mikkel! Sønne, du skal fortsætte! Jo, det er så vildt, var net. Shit, man. Ja, det vil bare lige sige, jeg har. Alle der var kølige på vejen der. Shit, der var Siva. Det var brændende ved Siva. Det var alle dem, der på sprogprænden tog dernede. Og så knap på krøllen. Der var var det? Der var Storsen, der var fyldt ind på stærkkassen. Mig og Benjamin til nede på fodbold. Vende, Vilje! Om 2 minutter så skal du filme. Nej. Så tager du sidste 10 minutter. Jo, du gør. Jeg skal over noget. Kom til! 45 minutter spiller. Vi spiller kun 40, gør vi ikke det? Ja. Spiller vi kun 40? Jeg er ikke nogen for... Så er det sgu snart færdigt. Tryk dig af! Jamen, Mehdi han begynder at jonglere, og du bare lige har taget ned og vente selv. Så starter du for næste halvleg, så. Han sparker den der ind, når vi træner. Så tager jeg det sidste minut. Bredde! Rolig, Amin, rolig. Er det god, den er mast? Den er god, Amin! Kom nu, Anton! Amin, gør det lidt mere bredt! Amin, er der! Amin, ryg! Spil her første gang! Det er flot! Havde det været dem, så vi skulle have fat i ambulance. Michael, retur! Og næste der! Kom nu! Kom så, Sugar! Okay, Bønne! Bredde! Det er i orden, Muammer. Jeg ved, med også skidt timing af vores kamp. Så er det din tur. Nej, der er kun 5 minutter tilbage. Hvad tager du for næste halvleg? Det er slet, han skifter sig selv lidt. Han er fandme klar til at spille, i hvert fald. Tøj på, der passer spilleren.
Han har også fodboldtrummer på, han ikke? Jo. Og støvler det hele. Ole, dengang du var træner, var det også sådan der? Ja, det er godt pres, Bernbom! Træneren, han løber over mere end spillerne. Ja, og lysning af de rivaler. Ikke F-lys. Ja, man har tøj på spillerne, kunne passe. Kom nu frem, information! Ja, og fremad har de gode ungdommer. Ja, de har fint nok. Er det ikke der alle de der gæstefranspiller? Jo. Tænk du ikke, jeg har set ham. Sagde han godt set der. Ja, keeperen. Han lige ser, han har den. Jeg tror, jeg mener... Keeperen, han sagde bare til sin spiller, lad den gå. Nej, du er ikke engang ham, der spiller 99 sidst. Nej, du er ikke sådan noget. Nu får de mål ind i pausen. Kom nu, Kolding. Det er også med sådan en trøje, I bare vil tage i kamp. Så er det for munken. KF, vi skal lige nå et mål ind, halvleg! Kom nu! Jeg sagde jo noget. Det var aften, hvad skal jeg Tag det indkast. Drenge, kom nu! bare kæft, har været 30. Hej, Hård. Hej, Emil. Hej, Munk. Hej, Jeppe. Hej, Karina. Det er stærkt nok. Han er den eneste mand på jordkloden, der har de svinde der. Man kan bare... Så den hætter, han lavede i går. Nej. Og der er min. Og man ved bare, når man ved, hvad han kommer. Kom nu ind i de bolde! Liverpool Chelsea. Ja, det er den igen. Klart okay. Jeg er glad. Offside. Nej, jeg tror lige, jeg går ind og laver en kupon. Jeg tror lige, jeg går ind og laver en kupon. Det er godt, hvor man passer og skarpe. Den skal spille sig, jeg kan ikke lave den. Videre, Bilde. Fortsæt. Vi er en Chelsea-sejr, vi er 2. Ja. Jeg har mange til at lave Hvem er egentlig topscorer i, hvad hedder det? Premier League? I rundbold. Nej, Premier League. Og Bent har scoret lige sit første mål i går. Ja, han passede 2. 2. En på straffe, og så en... Kom nu! Det er ham, der har verdens hurtigste indkøbsmål. Og så Eddie Sand, som er verdens hurtigste. Hold nu kæft, det går begge veje jo. Hey! Han skammer sådan, at han ikke kan løfte, Frederik. Ja. Satan. Hej, Per. Ej, det skulle godt at se dig igen, Per. Bernbom, så må du vise det noget tydeligere. Vi kan se det helt herovre. Det ved du godt, Per. Nu får du en vejlejagt på. Frederik, nu skal du flytte dig. Det er da næsten det værste, det er, at du har vejlejagt på. Ved du, at det er god varm, nu? Den skal jo slides. Hvor bliver de der omvænger lige? Chelsea så... Men man kan ikke lide Nej, man kan ikke løfte det første år. KB jo ikke. Rykke KB op. Hvad? 100. Ui. Kom nu, drenge! Kom nu! Og så var jeg så mere end 2. KF, der er halvleg nu her. Nu skal vi have set i hold.
Jamen, det er det altid sådan i starten af sæsonen, og efter så. Kryds til godt ind i dagen. Det var på mig, jeg... 2-1 til Chelsea. Jeg siger 2-0. Ja, jeg siger mere nu. Ja, Sønne, du råber bare. 4-0, vi slog på det hele. Du er bevæget ind i dig, Sønne, så skal han dømme dig. 4-0, vi slog på det hele. Nu er de så 6. De vandt 2-0. Fuck, det var tæt på det der. Dem der, de tror, de skal have straffet hver gang. Ja. Men der var også en kort til målmænd der. Bare send den anden. Lille, første gang. Masser af plads. Kom der ind, Mikkel. Kom nu. Jeg tænker på, at jeg skal på sin. Vilde, kom videre, Vilde. Ind og vind den. Tak, Mohammed. Jeg hørte Svend. Vilde er sikker nu. Og kom med den, Tøtte. 12,2. Tak. 12,2. Hvad har Ronaldo? Han skal selv, Bønne. Er det ikke på 5? Nej, 2. Det var 3 eller 2. Ja, det er ondt. Skal man så ikke stoppe, eller hvad?